Hej. Jeg står midt i junglen og simpelthen fantastisk. Vi skal længere ned i det dybere, hvor der også er mørkt. Det regner. Det er måske 30 grader. Det er i hvert fald meget fugtigt og varmt. Vi går på sådan en lille fedtet sti, og der er godt nok langt de andre steder. Men hvor er det fedt. Hold fast til et område. Det er virkelig smukt og inspirerende. Der er rimelig mudret her. Og det her røde, nu glatte-agtige mudder efter lidt regnvejr. Det er meget, meget glat. Jeg skulle have pikket i skoene. Jeg var lige ved at skvatte før. Vi går faktisk fra toppen af et bjerg og så længere ned. Og ender til sidst helt nede i bunden ved et sted, hvor man kan bade. Hvor alt regnvandet er løbet ned. Det skal blive spændende. Det er et virkelig fascinerende sted at være. Og anderledes. Som forfatter skal man jo have inspiration. Det må jeg sige. Det her det er noget af det mest spændende, jeg har prøvet længe. Se det her træ. En eller anden dag så rammer det her en bogside. Med noget spændende.